I Clever Choice har vi udvidet vores portefølje af ITSM-værktøjer med en ny spiller, og det er Matrix 42. Matrix 42 er i virkeligheden en rigtig spændende nyhed, vi har hentet ind for det tyske marked, og som er ny i Danmark, som tilbyder sådan en god midtløsning, hvis man kan kalde det på den måde. Matrix 42 ligger sig med nogle af de samme værdier, som de små løsninger har, eller mindre løsninger i markedet. Altså det her med, at der kommer rigtig meget rigt indhold ud af æsken, så man kan komme hurtigt i gang, og man behøver ikke nødvendigvis at konfigurere det. Til gengæld så rækker Matrix 42 længere end mange af de andre lidt mere enkle løsninger, således at man kan også vokse med løsningen, så man kan komme hurtigt i gang, og man kan samtidig også vokse rigtigt. Tag fat i os og hør nærmere omkring Matrix 42, som vi synes er en rigtig spændende løsning, som vi glæder os til at vise jer ved det kommende lejlighed.